Hvad er der? Ikke lige nu. Hvorfor? Dig? Var der ikke en til højre? Shh! Stop med at sige det der! Jeg tror... Så du ikke lige en til venstre? Ej, prøv lige at kigge til venstre. Ej, nu holder du fucking kæft. Okay, det var dårligt. Du skulle bare have dukket det der. Bliver du ved? Du skulle slet ikke have hoppet, jo. Okay, fint, jeg kan mute dig. Jeg hader folk, der backseat gamer.